Jobben, men ja. Det er godt, Bertil. Okay, så hvordan skal jeg filme? Lang tid. Altså! Der var ikke nogen, der prøvede at høre musik her. Han er forelsket i mig. Ja. Det er min her. Bare lige. Ja. Ja. Så slipper vi. For helvede, hvad er der med de der åndssvage klamme dyr? Jeg vil gerne gå videre. Må jeg gerne komme? Det hjælper mig ikke den her gang, Bertil. Bertil, du mangler den her. Nej, så synes jeg. Der skal være fugleinfluencer på. Hvor du ondt i mig, der tør den ser. Jeg har da også kamera på røven. Ja. Hvor meget er nok på? Du kan bare skrue lidt på flyet. Hvad er du til? Jeg er... Hej, Nana. Ej. Nana. Det kan være, jeg slår sjovt nok ikke hjælp. Okay, det er han. Jeg kommer over den her gang. Kom så. Nej, det kommer den ikke. Ja. Jeg filmer det, Bertil, så skynd dig. Det betyder jeg også. Det er altså ikke meget, du mangler, Bert. Ja! Og der var så også de 10 centimeter at give af. Der var 10 centimeter at give af. Okay, du må godt gå videre. Den er god. Så kan jeg sætte den 10 Jeg ved ikke godt, hvad det lige så for dig. Okay, bare skru videre. Det rappler for dem. Du mangler der faktisk. Jamen, har du også tastet med køle eller skud? Hvor langt Er du blevet med køle? Har I jeg noget ikke på prøvet køle? på syd, så jeg kunne ikke tage. Hvad så med kuglested? Har I så taget kuglested? Ja, jeg kan gå 40 meter. Ej, ikke kugle. Jo. Nej, det var en bold. Nej, det var I skal jo have 2 pas, så I skal over og lave kuglested også, så. det er jeg stoppet med. Nå, okay. Jeg går lige tilbage til den lomme. Yay! Hvorfor det? Fordi det er 31. okay, jeg har fattet det. Du får underholde lige nu. Du vil slet ikke danse, Bertil. Vi står og kommer over en. Så kan jeg også, jo. Nej, men jeg kan ikke mere.